Mit navn er Thomas Jensen. Jeg er produktdirektør her hos Trojan Label. Og jeg er her i dag for at præsentere vores nye overprinter, vores Trojan 3. Vores Trojan 3 bliver faktisk leveret i to forskellige spor. Vi har et labelprinterspor, hvor vi kan integrere den på for eksempel hos GM-maskiner, erhvervelsesmaskiner eller andre maskiner, som der bliver en decideret finishing-løsning, altså en alt-i-et-løsning. I det her tilfælde, som vi har i dag her, har vi vores overprinter-løsning, vores OP-linje. Og den er i det her tilfælde bygget sammen med et HSA-bord. Det kan være et hvilket som helst bord. Man kunne for eksempel også have en kuvert-feeder stående her. Det, der gør vores Trojan 3 rigtig interessant for mange forskellige brancher og applikationer, det er den alsidighed. Vi har mulighed her for at hæve selve printdelen opad, og selvfølgelig også nedad. Men derudover kan selve print-engine eller motoren simpelthen køres ud op til 75 cm. Det vil sige, at vi ser nogle kunder faktisk installere to enheder på en produktionslinje, for dermed at kunne printe dobbelt så meget. Og igen, muligheden er der som med pizzabakker, med andre kasser. Vi ser folk, der printer på ubehandlet træ, bubble wrap og alle typer, selv fotopapir, hvis man har lyst til det. Vores Trojan 3 henvender sig til utrolig mange forskellige kunder. Den form, vi har den i dag, hvor det er mere end en færdig løsning, hvor det kan være på et vilkårligt bord, der ser vi, at det er interessant for printhuse og label converter, der har lyst til at udvide deres sortiment, således at de kan tilbyde en anden type produkt, end de kan i dag, og især med meget kort leveringstid. Vores Trojan 3, som i den her form henvender sig til printhuse og trykkerier, der får vi en ekstrem fleksibel løsning, som der kan håndtere variabel data. Vi kan printe i forskellige højder og på forskellige typer produkter. Alt med en ekstrem grøn profil med vandbaseret blæk, og i en relativt hurtig hastighed på op til 18 meter i minuttet. Tak fordi I så med i dag. Mit navn er Thomas Jensen, produktdirektør for Trojan Label. Hvis I er interesseret i at høre mere om vores Trojan 3 og hvad vi kan gøre for jer og jeres behov, så er I velkommen til at kontakte os på kontakt@trojanlabel.com. Tak for det.